Nu kommer der en spændende film fra Dansk Skoleinformation. Æblet. En kødfuld frugt af familien Malus ex domestica. Vi har at gøre med en levende mentals organisme. Ah! Jeg sad over mig! Du kommer for sent, Tom! Det er forkert. Vi fortsætter. Æblet vokser på et træ og forbliver samme sted under hele modningen. Ja! Nej, det er forkert. Vi prøver med en anden frugt. Pæren. Jeg er ikke nogen pære. Jeg er et æble. Forkert. Kirsebær. Naturens tonedøve frugt. Æblefjæs. Det er helt forkert. Nej, det er overhovedet ikke forkert. Nu skal I bare se. For nu kommer historien om æblet Torben, der har fået en orm i en tegnefilm af Anders Morgenthaler. Vi to er blevet bragt sammen, og der er tydeligvis ingen af os, der kan lide det. Men nu strammer du ballerne, og så overlever vi det sammen. Det udvikler sig til et kæmpe eventyr med frugt, som man aldrig har set det før. De vanvids befængte æbler må væk fra vores hellige ørken. Hør Frank Vang som æblet Torben. Så prøv lige at se den klamme pære med panden ned i øjnene og helt sådan. Se hvor dum han ser ud. Sisse Barbette som ormen Silvia. Tal til min hænder, prinsesse, for hovedet lytter ikke. Og Lars Hjortshøj som pæren, der er et æble. Det her, det er en fest, det jeg har ventet på hele livet. Og Michael Carø som syngende kirsebær. Følg dem alle sammen i eventyret, æblet og ormen. Kan du ikke hjælpe mig? Jo, jeg skal bare lige finde toilet. Ups, for sent. Kommer her i biografen. Dette havde intet at gøre med Dansk Skoleinformation. Absolut intet.